Ja. I dag vil jeg lave et haul. Det er vi så. Og den bliver bare sådan lidt her, så I kan se mig. Men i dag vil jeg i hvert fald lave et haul. Et lille haul, for jeg har været bare lidt hurtigt ud at shoppe med en af mine veninder. Og så noget, jeg lige købte i går. Ja, det var vist i går. Og så er der en ting, som jeg har købt. Men til mig, som jeg har købt to af, men købt en til. Så ja. Men lad os se, vi var en hestebutik i dag. For at købe en sliksten til min hest, eller til min hest. Men til en, jeg rider på dernede, som en, jeg rider rigtig meget på hernede. På kostskolen. Og den hedder Tarzan. Og det er i hvert fald min allerbedste veninde. Allerbedste ven. Så ja. Jeg vil ikke betegne som min, fordi det er ikke min. Det er også alle sammens. I hvert fald dem, der rider på dem. Så ja. Jeg har ikke rigtig gjort noget af mig selv. Ja, men når vi bare starter, så køber jeg som sagt den der sliksten der. Og den kostede 65 kroner. Den kostede 65 kroner, så det var ikke så galt. Og der kommer nok et billede på den senere, så skal jeg nok vise jer den. Og så fik jeg det her med, som er sådan et hest og rytter. Sådan et, hvor den ligesom får hvide gode sadler og sådan noget. Så lige op på en forkert side. Jeg finder lige en, hvor du simpelthen sådan nogle, hvor du får sådan idéer på nogle gode sadler. Og så det her, det er forgrunden, og det her, det er baggrund. Altså de er så forskellige fra baggrund til baggrund. Og så kan man så se, hvad der sådan sker, for eksempel JBK Horse Show og Militæriersejr i Malmø og så er der hold DM for ponyer der, for eksempel. Eller ja. Så. Det næste, jeg vil tage, det var det, som jeg sagde, jeg købte to af, men som jeg så sådan har købt en mere, fordi at det ligesom er til min hest, men jeg viser bare, det er den ene, jeg havde købt. Og det er den her vaseline kløver, eller kløver vaseline. Jeg ved ikke, om jeg siger, men det her, det er min egen, den jeg bruger til mine læber. Men jeg har også en til min hest, fordi det er nogle gange gode til deres sår. Så ja, den havde jeg egentlig bare købt en mere til af dem, og, eller en mere til dem i Fakta. Og så kan jeg en mere ting i Fakta. Der er så grim og lidt meget. Og det var den her Himbeer Light, og der er noget, ingen sukker i, og så er der bare pænt B på. Jeg synes bare, de er gode dem her, så de er jo billige. Så ja. Hvad for det første, jeg har købt, det er sådan to mentors her. Og jeg synes bare, de smager godt. Jeg har allerede spist en indi, derfor jeg kun lige viser en. Men det var fordi, det faktisk kun kostede en 5'er i Netto, så det var sådan ok billigt. Ja, det er der med Mentos, dem der bare hvide. Så købte jeg to Superflies, som den anden, som jeg også har spist, og den hedder bare Lakrids med mild salmiakfyld. Og det er faktisk bare fordi, de smager meget godt. Ja, de hedder bare Superfly. Og så er der sådan mange, der spørger, hvor mange penge får du egentlig om måneden, om ugen. Hvis I sådan skal tage hver for om ugen, så får jeg 60 kroner. Og hvis I skal tage hver, så 4 gange 60. 6 gange 4, det er sådan cirka 240, jeg får om måneden. Og jeg synes, det er fint nok. Så kan man jo spørge, hvad man vil, eller ja, det bestemmer man jo lidt selv. Lad os gå videre. Så har jeg købt for i går, tror jeg det var, eller for et stykke tid siden, så har jeg købt den her Dove. Go Fresh, og det er bare deres spray, det er jo. Jeg ved ikke lige. Og det er så. Sugt. Ej, den dufter godt. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men jeg sidder i min seng. Ja, jeg sidder i min seng. Love it. Og så har jeg købt. Siden to, hvad sådan noget, hvad kalder man det? De der V6, ja, det der er godt for tænderne. Dem har købt sådan to pakker af, og jeg er kun i gang med den ene, så ja, jeg er i gang med den der. Og det smager, det dufter godt, og det smager godt, så ja. Det næste jeg har.
Den er faktisk større end mit ansigt. Okay. Den er meget godt. Der kan ikke være sygt. Nå. Nu er jeg bare en klassisk chokolademand fra Kokjoj. Og jeg faktisk nogen høj, jeg var 2% fedt, jeg købte den. Og det var egentlig sådan, jeg har. Ja. Men jeg gengiver mange kulhydrater, der er 10 gram. Og der er 900 milliliter, vi har. Ja. Det er meget. Men ja. Ja. Det var egentlig mit lille hårdt her. Ja, jeg har ikke rigtig været i Matas og sådan noget endnu. Hvis I gerne vil have sådan gør dig klar, eller hygge med mig lørdag, eller sådan et eller andet, så skriv lige noget i kommentaren, så skal der nok komme en video om det. Og så spørger jeg mig, at jeg siger. Hej hej.